øjeblik så kommer Emma Malcolm, som skal være i praktik her som fotograf i den her uge her. Og derfor så vil jeg lige begynde at skrive ned, hvad er det hun skal gennemgå, hvad er det hun selv vil have ud af praktikken her. Så skal vi lige kigge på hendes eget kamera, så jeg ved, hvad det er for net og hvad det kan. Jeg synes, at det er vigtigt, at mine praktikanter de kommer frem med et produkt af en eller anden art. En PowerPoint-præsentation, en stribe billeder, en video. Så udover det, så kommer der nogle praktiske opgaver. Så skal vi forhåbentlig også ud og lave et portrætbillede, eller flere. Så kommer Emma. Goddag. Stanley. Emma. Canon 100D. Du kan fotografere med manuelle indstillinger. Ja. Kan jeg se her. Der. Og det er ret vigtigt, så er det, at du selv kan bestemme nogenlunde, hvordan billedet det kommer til at se ud. Har du styr på de ting, eller er det sådan noget, Nej, du har det er ikke noget, jeg sådan, altså, har sådan... Det har du ikke dyrket så meget? Nej. Det er super vigtigt, faktisk. Hvis man kan de her 3 ting, så ved man allerede rigtig meget om at fotografere. Som professionel fotograf, der fotograferer vi altid i manuel eller semi-manuel. Vi skal ud og tage billeder af et vandfald. Dansk vandfald, ja. Eller på vej ud til vandfaldet. Der kom vi lige forbi det her smukke sted nede ved Tejre Mølle. Og tænker, vi vil lige prøve at tage et billede med refleksioner ned i søen der. Bliver det godt? Det tror jeg. Jeg ved det ikke. Ellers så redigerer vi os bare til det. Vi snyder bare. Ja. Vi fake it. Ja, præcis. Så går vi hen og filmer vandfald. Vi kan godt have fjernet. Ja, det kan det godt lide. Godmorgen. Emma Skovsø. Velkommen til dag 2. Tak. Hvad skal vi lave i dag? Det ved jeg ikke. Nej, det ved jeg heller ikke. Jeg vil lige til en start her sende dig ud på sådan en fotoopgave her, hvor du skal tage et nærbillede af en blomst og sørge for, at baggrunden er uskarp. Og ellers skal du sørge for, at forgrunden. Læser vi ind på computeren bagefter og kigger på dem og ser, hvordan du har løst opgaven. Og så lidt senere i dag, så kommer vi ud og gør det sammen. Okay. Er det cool? Så vil jeg lave den her bog færdig til Falsmith Mens. Så tager vi på fototur. Er det mig, der har sedlen? Ja. Så prøver vi at løse de der opgaver sammen.